Hej alle sammen, det er mig Martin, og jeg er tilbage til at spille Warcraft og lang tid. Jeg kan prøve det at spille lang tid, jeg kan godt huske det. Jeg håber, jeg også husker det. For denne gang har jeg altså masser af robotter. Så jeg tror i dag, så jeg min verdens yndligste menneske. Jeg ved ikke, hvad for en robot jeg skal rigtig tage. Så jeg finder på en. Så jeg er tilbage og valgt hemmeligt en robot. Og det er en meget lidt level, så måske bliver det lidt sjovere end så. Fordi jeg spillede det måske noget meget lang tid siden. Så det var et år siden jeg spillede. Et år siden jeg spillede Warcraft igen. Nå, okay, let's go. Okay. Jeg er live. Jeg vil køre videre. Og jeg glemte at make mere bedre drive. Så derefter cookie now. Goddag, sir. Jeg mister ham. Så det er nice ham. Og jeg ramte ham. Jeg er så lucky. Okay, jeg vil være emoji, hvis jeg ramte ham igen. Hvor skal jeg nu køre? Jeg kører nu. 360 no-scope jump. Ouch. My ass. Okay, that shoot it. Dum. Gå væk. Jeg gider ikke at have dig her. Kom væk. Jeg kan ikke se, hvad jeg laver. Okay, jeg er meget død. Jeg tror, at menneske går du væk, please. Tak. Men nu, så rammer hun som der, så han kommer. Ja, jeg dør nu. Jeg tror, jeg dør nu. Det er som om, jeg er en shotgun. Miss. Jamen, der er ikke dræbt nogen nu. Jeg er stadig alive. Ikke mere. Se, mine venner. Jeg er død. Flot. Bare flot. Og der er lige du kan die. Out of mine shoots. Ja, og jeg er leader. Yes. Jack. Oh, you cookie. Ah. Yes, han er kommet ned. Oh god, der er en jumpscares. Det er leaderen. Nej, fordi jeg havde 4 kills fra ham. Så kan han få 4 kills af mig. Det er hvordan spillet virker. Fordi jeg er in the pet. Nye arenaberg. Så er faktisk en meget gammel arenaberg. Det var 1 år siden, den blev lavet. Der holder der en, der spiller 1 år siden. Nej, jeg missede. Come on. Jeg ramte sted back. Så må jeg godt have ramt 50 år. Jeg fejlede min skud. Jeg ved hvad. Jeg kører væk. Hvis jeg kunne. Au. Stop, please. Eller bare dø. Godnat. Hvor er han? Han faldt. Han er ikke faldt? Ja, han har faldt. Hvor du skyder? Oh, what's that? Hvad skete der? Okay, jeg kommer sikkert til at dø før ham. Og nu der skyder mig bagfra. And he's dead. Wow. And he's dead now. And I'm gonna probably die now. Cause han skyder mig. Tonen skyder mig. Leaderen har dræbt mig. Leaderen dør nu. Sig godnat, leader. Godnat. Tak. Let's gå videre. Jeg skulle lige gøre noget. Au. Oh! Stop. Stop, bedste venner. Det er de bedste venner. Jeg er død. Wow, jeg kan ikke se, hvor jeg kører. Hvor jeg drifter.
Jeg kører kun 2 hjul, og det er meget godt. Nu må jeg køre videre. Sådan her. Kort 20, okay. Og jeg skal fylde, så jeg kan mærke kameraet, fordi min telefon kan jeg bare slukke sig også i nok. Bare for en af. Au, min bag blev shootet ned. Flot, nu er jeg stuck. Jeg ramte ham. Oh yeah, he was there. Jeg ramte ham igen. Kom igen. Kom her. Han er en assen. Hvad er det, du prøver at lave? Kom ned til mig. Og han faktisk skyder mig. Du kan løbe. Du kan væk. Jeg forstår, du ikke gæld. Hvorfor er han orange så? Han er orange turbo. Han er faktisk lige on. Nej. Au, hvad er det? Han her, kom hele tiden til mig. Og siger hej så. Au. Kom op, her kommer han. Yes! Jeg kan, men jeg døde for en ret. Jeg siger ja, han er lige der. Og you are so dead. I hate you. So nerdy. Look at this. Au, han er stadig død. Han er snart død. Kom nu. Bare til skud, og han er død. Ad død igen. Jeg skal videre. Okay. Men sponge der er chihotas. Okay, vi er tilbage. Jeg har klikket nogle par gange til at stoppe videoen, fordi jeg kunne. Jeg skulle helst spille. Ja. En ting mere. Ned med dig. Kom her. Ikke fly væk. Ja. Au. Hey, og har jeg også inviteret dig til at dræbe mig? Hvordan skød jeg dobbelt? Dobbelt? Nu er en dobbelt shot. Au. Dræb mig. Tak. Gud skulle også dræbe mig. Jeg mener. Spil. Lukas! Jeg mener, se det. Ja. Okay, han dør. Nu er ham der. Of course. Nu dør jeg. Fordi han har 5 kills. Og jeg har gjort sådan en opdømmer. Er han bange eller hvad? Det er så meget, så det meget godt. Nøj. Au, min ass. Dammit. Som alle sammen prøvet at dø. Jeg kan faktisk være en dødhed. Okay, jeg hjælper mig. Nu hjælper jeg faktisk. Alle sammen skyde den grå. Han er en asshole. Hvorfor prøver du at dræbe mig? Jeg prøver at save dig. Og I kan også ikke skyde det. Og ingen ved kunne skyde det. Så ingen kunne skyde, hvad jeg laver. Jeg er død. Jeg er ikke død endnu. Så jeg skal prøve at løbe. Jeg kan løbe. Ingen ved, hvor jeg er. Halleluja. Jeg kan løbe. Og nej, der er ingen, der spawner. Jeg er død. Nej, det er lige done. Og jeg er lige ved siden af ham. Og ved I, hvad der siger? I love YouTube. De står op og skriver til mig. Au, der er han. Han spørger til en fotostå. Nummer. Jeg er død. Jeg vidste det. Jeg er back. Jeg mener tilbage. Jeg skal ikke forstå engelsk. Engelsk. Lige den er derovre. Men jeg er sikker på, at den er der dumme firkant igen. Hvem er du? Du er en sniper. Jo, jeg vidste det. Skud! Jeg missede. Jeg kommer til at misse 1000 times. Kom nu. Jeg kan skyde ham. Yes! Jeg ramte ham. Kom nu. Alle sammen efter ham. Ikke mig. Jeg bare dræbt mig nu. Hvis jeg kunne nå det.
Tak fordi du var ikke en asshole. Tak, mennesker, for at ikke kunne dræbe mig. Jeg ved ikke, om man bare... Der er meningen, at jeg gik bare væk. Yes! Han er der. Han er lige der. Leaderen er lige der. Kom nu. Alle sammen. We win. The battle. GG. Ja. Og battlen er slut. Det var en lang battle. Så. I kan se. Vi vandt ikke, men... Jeg fik meget money. Jeg ved ikke, hvad det hed. Det hed RP. Glemte jeg. Så det var for det. Jeg håber, jeg kan se jer i det video. Jeg håber, I har det godt. Og glædet nytår. Som der faktisk var noget 16 dage siden. Vi ses. Hej.